Alright. Ja, det er jeg selvfølgelig ked af, men I kender godt vores net. By now. Hvis der er nogen af jer tilbage. I det mindste har jeg spillet Superfan. Mange tre sticks til der. Men lad os få fyret det her op med det samme. Ja, jeg er ked af, at vores net er sådan, som det er. Hvis jeg kunne gøre noget ved det, så havde jeg gjort det, men det kan jeg desværre ikke. Så vi må overleve indtil at indtil vi får den lige net. Jeg tror, jeg har nogle dried leaves, det havde jeg så ikke. Nå, gik den i stykker? Det er første gang, den er... Okay, rolig. Det er første gang, den er gået i stykker. Der skal vi have en, en planke. Og en small stick, er det ikke sådan? Så der skal vi lige hugge sådan en log der. Så skal vi tage en plank. Så skal vi craft. On small stick. Man kan sikkert også lave den bedre på den måde. Skal vi tage long sticks med? Kan jeg lige sige hej i chatten, så jeg ved, at vi faktisk er tilbage? Det var nice. Det brugte vi jo en af vores bird nests på jo. For helvede. Nej, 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 nej. Nå, er det en furnace, så vi skal ud i, hvis den skal køre sådan hele tiden? Først skal være. Og 30 hydration i den. Hvad var det, jeg skulle til? Åh, jeg nagt de her. Og skal vi have banana leaves for resten af pengene. Og dem finder vi. Dem finder vi herude. I hvert fald noget en der. Ikke? Jo. Og vi har seks med på en gang. Ej, det bliver nice at få en water collector her. Det kommer til at gøre vores liv meget nemmere, fordi så kan jeg koncentrere mig, i stedet for at nakke kokosnødder, så kan jeg faktisk koncentrere mig om at bruge dem som flasker. Så kan vi bare have to kokosnødflasker med. Og så vil Gucci. Nu lægger vi lige det her blad her, fordi jeg så kan jeg lige hugge en til. Jeg synes, jeg lige så et eller andet her. Der var sådan... Der er et eller andet, du skal samle op her. Det var 6. Hvad er der 7 leaves på sådan en? Og man kan bære 6, det er da også fuldstændig irriterende design. Why you like this? Okay, nice. Så nu har vi en water collector. Det vil sige, at... vi kan crafte... med den her... og et ræb, kan vi lave endnu en bidon.
Så har vi to. Den er empty lige nu. Åh, det er dirty water. Hvorfor er det det? Det er da ikke meningen. Jeg synes, det er mørkere, end det plejer at være. Men det er lige inden, lige inden solen står op. Det er også det, man siger jo. Er det fordi, vi skal have et eller andet, der faktisk... Åh, vi har en leech. Vi skal have et eller andet, der samler det op. Så faktisk den der gryde der, måske. Sådan. Så kan vi gøre sådan der, I guess. Så kan vi fylde vores kokosnød op der. Og den har hvad? Den har 30 hydration max. Okay, så det er faktisk lidt irriterende. Men det er fint nok. Så vi skal nok bare drikke ud af dem her, når vi er her. Og så fylde kokosnød ting op derovre. Nej, lad os få gemt. Så hvad vil den næste expedition? Men nu har vi været dernede. Jeg tror stadig, vi skal prøve at komme herind på en eller anden måde. Jeg har en masse mad nu. Men det er også lidt et problem faktisk på grund af vægten. Det er måske ikke nødvendigt at have så meget mad. Nå, vi har også noget fertilizer, ikke? Jo. Skal vi bruge det? Det er fint. Ej, så hvad vil vores næste mål være her? Explore the jungle to find a grappling hook. Det er stadig vores mål, jo. Så ja, næste mål vil være bare at explore lidt mere herude. Nu har vi været hernede, så lad os prøve rent faktisk se, om det kan lade sig gøre gå vest. Så jeg tror, det der skete her, det vi prøvede at gå herom. Og så kunne vi ikke komme derop, og så kom vi sådan ned her på en eller anden måde. Og der skal vi prøve at komme opad. Det går, at vi skulle sove en lille smule inden. Bare så vi er fuld energy. Der. Full on energized. Smid charcoal på det der. Hey, krothøj. Vi har okay med mad. Og drikker. Vi har to flasker med. Lad os bare lige drikke inden vi går, selvfølgelig. Sådan. Check trappen her. Den cane toad igen. Har vi nok mad med? Ja, vi har masser af mad med. Faktisk så meget mad med, at at vi skal overveje, om vi skal droppe noget af det. Når vi skal have den der grappling hook med. Vi skal faktisk have craftet de der bandager der med det samme. Mens vi er et sted, hvor det er safe to do. For vi har været kun én bandage tilbage eller sådan noget. To. To af de gode bandager. Så det er også godt at have nogle af de dårlige. Eller godt at køre det. Sådan. Så skal vi bare lede efter også nogle af de der planter, som gør dem bedre.
Jeg er ligeglad. Han skal dø med det samme. Der er ikke så meget der. Han skal ikke have ben til jorden. Det vil kun gå galt. Han er ikke lagt så. Bare cut ham op, og så bare smid kødet. Bare destroy det. Alle bones, alle kød og sådan noget. Han skal ikke have ben til jorden, ham der. Det vil kun gå galt. Obsidian bone blade. Jeg tror, vi kan sætte den her. Ah, jeg er beskidt, men vi kommer hen til noget vand. Vores sanity tog os lidt et hit. Jeg er lidt forvirret, om vi er løbet for langt nu. Vi er løbet for langt. Oh, bird's nest. Det vil vi gerne have. Har vi det godt? Har det dejligt. Klar, så hvad med dig? Faktisk lidt irriterende, han var der, fordi at... Er der vand hernede i? Nej. Bare en small stack. Ja, vi skal lige have vasket os selv. Det er godt at være beskidt. Så er det weekend, det må man sige. Jeg var hjemme hos nogle venner i går og hygge med noget brætspil og noget vin og noget god mad. Det var sgu også nice. Ej, lad os få vasket os sammen her. Jeg ved ikke, om der er et eller andet med, man får et eller andet, hvis man ikke er ren. Men det kunne jeg komme forestille mig. Okay, så når vi er kommet igennem her, så vil vi gerne den vej, stik den vej. Det er meget godt, at vi lige lægger lidt par kokosnødder her og der, ikke? Sådan ordentligt, jeg har lige fået første udkast til min motivationsbeskrivelse til ansøgning til webudvikling. Nice, den skal afleveres senest den første, så på tide at komme i gang med den. Nice. Godt at høre, Glas. Så det er altså ansøgning for at komme ind, ikke? På uddannelsen. Okay, så op ad bakken. Og så forbi den her stump. Det er over i det her hjørne herovre. Det er virkelig en af de største problemer, det er at finde rundt. Så når vi er her, så skal vi bare derind. En af de største problemer, det er spændende, det er at finde rundt. Så det her søen. Hæng. Det er den her. Det er her vi er. Oh, det er den her. Det er den her blomst her. Crafts.
Hvordan står det til med ropes egentlig? Jeg har 4. Det vil ikke gøre noget at tage det 5. mål. Er det Graves det her? Hey, this might sound weird, but I found a road. Er det en road det her? What? How so? Someone must have come through here recently. I'm gonna check it out. Oh, great. Looking forward to some good news. Jeg siger dig, det er ikke et krav at skrive, men jeg håber, du kan give mig lidt fordel, hvis nødvendigt, selvfølgelig. Man skal kun try hard sådan nogle ting. Hvis man gerne vil et eller andet i livet, så skal man try hard det. Ikke det der half-ass. Okay, så vi følger bare vejen her. Fuck, man. Jeg er bange nok i forvejen. Behøver ikke chok fra fucking svinehund. Ej, lad os se. Er der noget af det her, der er ved at løbe ud? Det er der. Spis det. Ej. En time. Så den er allerede spoilt, den der. En time. 18 timer. 3 timer. To timer. Sådan. Shush, pigs. Vi tager hver om 20 minutter, det er bare i orden. Har du ellers godt, Klaxen? Har du fået gamet en masse WoW? Var det ikke WoW, du... Hvorfor er du så stor? Den der Amadillo var gigant i forhold til de andre. Var den ikke? Okay. Ah, vi har en leech. Men er det ikke bare drugkartellet, vi kommer hen til, eller hvad? Ikke der, vi lige har været. Jo, det er. Okay, det er så lige her, vi har været. Så der er ikke noget nyt der. Det er bare same old, same old. Vi kan selvfølgelig prøve at gå sydpå her. Det vil være den vej der, ikke? Den vej der, okay. Det kunne vi gøre. Jeg føler hver gang han hopper, fordi han gør det så voldsomt sådan med stemmen, at jeg bruger sådan noget, du ved, 50.000% energy. Please, ikke nogen slanger, der gemmer sig i buskæsen. Slanger er min værste fjende, altså. Unknown fruit. Oh. Mangler vi noget madværk? Carbs og vand. Eat. Perfekt.
Vi har det godt, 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 vi har det godt. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. Whoop, whoop, a wee ma whoop, a wee ma whoop. Jeg er bange, og jeg er så bange, for at vi bliver nakket af en jaguar eller en jaguar, som de kalder den her i spillet. Are we my web? Are we my web? Are we my web? Are we my web? Vi må være godt sydpå nu. Okay, jeg har en teori om, at når man bruger et forkert stykke værktøj til den forkerte opgave, så bruger det mere durability. Så jeg skal måske prøve at hugge blade. Hugge blade med noget andet end øksen, for jeg synes, den tager meget damage. Jeg synes, den tager meget damage, når vi prøver at hugge de der planter med øksen. Det lød som en anden slags slange, det der. Det er ikke en slange. Åh! Oh, den prøver at attacke mig. Har vi plads vægtmæssigt? Ja. Bananer er sgu meget fine. Er der tre, der kan være per bunke? Ja, det er fint. Tre banerne er helt fint. Bananer i min rygsæk. Jeg løber hele dagen. Okay, så lad os prøve at bruge en kniv. Se, bruger nærmest ikke noget. Men det her er selvfølgelig også en rigtig, rigtig god kniv. Det skal også godt være en ting. Irriterende, at man ikke kan lave flere bandager på en gang. Det er fint. Det er ikke værre end det. Jeg tror, jeg er helt sydpå nu. Jeg tror, jeg er sådan helt hernede. Er solen ved at stå op eller gå ned? Gå ned. Yikes. Min sanity er helt cool. Vi har det faktisk skide godt lige nu. Vi chiller. Vi chiller. Det er fuld exploring, vi er ude på lige nu. Vi prøver virkelig bare, altså det skal vi sådan set. Det spillet handler om lige nu. Det er, at vi skal have fundet den der fucking grappling hook. Så længe vi ikke har grappling hooken, så kan vi ikke komme videre i storyen. Så lige nu handler det også, handler det kun om at explore junglen. Find et sted, der har en grappling hook. Take it home, country road.
Jeg er bange. Jeg synes, jeg kan høre en... jeg synes, jeg kan høre bier. Jeg ved ikke, hvor slemt det er at blive stukket af bier. Jeg har ikke prøvet det i IRL. Jeg har ikke prøvet det i spillet. Det begynder at blive mørkt. Det er nu, der er fare for slanger, synes jeg. I guess også jaguar. I guess også løb ind i tribe. Så måske skulle vi bare stille og roligt bevæge os tilbage. Det gør vi vist også lige nu. Vi går bare north. Hvad er det der? Bier er ikke så slemme i hjernen. Jamen så vipse. Jeg har arbejdet i en iskiosk i sådan noget 3 sommer i træk, ikke? Og vi endte så med at have 3 vipsebord under den her iskiosk. Så der var altså min vinduer i den der iskiosk, ikke? Var fyldte med bier og vipse. Jeg er aldrig blevet stukket. Vi har en slåssejsmaskine. Man skulle børste vipse af den. For at kunne komme til. Håndtaget. Aldrig blevet stukket. De var mega chill. I guess de også bare fik så meget sukker, så de var bare sådan... De havde ingen grund til at brokke sig. De var egentlig glade nok. Ej, vi er helt ude ved kysten nu. Nok herude. Vi skal nok stik øst nu. For at komme tilbage, men jeg tænkte, om der måske var et eller andet herude. Jeg tror, det er en krokodille der. Ja. Det er en alligator. Alligator lige der. Jop. Så ved vi, hvor de holder til. Det er ved kysten. Så jeg skal ikke være bange for, at der er alligator inde i floderne, tror jeg. Jeg tror bare, det er ved kysten. Skal vi prøve nakten, eller hvad? Problemet er, at jeg kan nok dårligt nok have det med hjem alligevel. We have to try, right? Okay, jeg skal ikke ned ad den der. Det tør jeg ikke. Jeg kan ikke se den. Jeg kan ikke se den slange der, så jeg ved ikke præcis, hvor den er. Vi skal nok nakke en alligator på et tidspunkt. Oh my lord, alle de slanger. Det var en edderkop, det der. Det var ikke en slange. Nu ved jeg, hvordan de der edderkopper, de også lyder. Det her vejen igen. Vi skal nok ikke følge den alt for meget. Vi kan godt følge den lidt. Ja, der tror jeg, vi går lige ud her i stedet for. Åh, ja. Hvad så, Simon? Hej med dig. Min far bivavler, så hele vores have er sådan forfyldt med dem. Yikes. Vi er stadig helt hernede. Vi skal meget længere nordpå. Vi skal meget længere nordpå. Det er fint. Jeg nærmer sig på deres, fordi at de skal ud samme næring. De stadig kun, hvis man klemmer dem. Men vipse går sat med mark. Det er også godt sagt med ondt. Jeg tror, det der resin der, er noget, der kan hjælpe os med at lave bedre tools. Det har jeg en idé om. Måske.
Nord. Jeg skal lade mig gå vest. Jeg skal lade mig gå vest. Jeg skal nord, og jeg skal øst. Lige omvendt. De kan stikke flere gange. Jeg er ikke fan. Og jeg vipse kan. Jeg bier, de dør bare, ikke? Det er også derfor, de aldrig sådan rigtig stikker. De skal virkelig bare føle, at det er en fuck